Et gennemarbejdet renoveringsprojekt giver øget produktivitet, høj kvalitet og godt arbejdsmiljø. Bygherrer skal derfor sikre, at der afsættes nødvendig tid og økonomi til forundersøgelser, projektering og udførelse. Bygherren sætter rammerne for arbejdsmiljøkoordinering og udpeger arbejdsmiljøkoordinatoren. Arbejdsmiljøkoordinatoren deltager aktivt i samarbejde med projekterende og byggeledelsen. Koordinatoren inddrages, når der sker ændringer i projektet. Forundersøgelser er bygherres ansvar. Grundige forundersøgelser er en forudsætning for at kunne planlægge og projektere renoveringen uden uforudsete risici. For eksempel i forhold til asbest, bly, skimmelsvamp eller PCB. Projekterende og rådgiver vejleder bygherren om behov for forundersøgelser og øvrige risici. Det er vigtigt, at resultaterne af forundersøgelserne formidles til entreprenørerne i udbudsmaterialet. Det giver entreprenøren et godt grundlag for at give tilbud og planlægge renoveringsopgaven. Projekteringen skal ikke kun have fokus på produktet, men også på byggeprocessen. Især ved renoveringsprojekter, hvor man ofte er nødt til at tilpasse løsningerne til forholdene. Projekteringen skal sikre, at risici identificeres og håndteres korrekt. Projekterende og rådgivere skal derfor nøje gennemtænke de arbejdsprocesser, som entreprenørerne skal udføre, så der tages hensyn til arbejdsmiljø. Projekterende inddrager arbejdsmiljøkoordinatoren i projekteringsfasen og giver input til Plan for Sikkerhed og Sundhed, PSS. Projekterende og rådgivere udarbejder projektmaterialet, så entreprenøren kan planlægge og udføre arbejdet på en sikkerheds- og sundhedsmæssig forsvarlig måde. I større renoveringsprojekter er det en god idé at lave en prøverenovering, for eksempel af en hel lejlighed. Det forbedrer planlægningen og gør det nemmere at kortlægge særlige arbejdsmiljøproblemer. Udbudsmaterialet skal være entydigt og overskueligt, så entreprenøren har et sikkert grundlag at give sin pris på. Der skal tages hensyn til beboere eller andre brugere, der bor eller arbejder i bygningen, mens renoveringen udføres. Beboerne skal inddrages så tidligt som muligt i bygherres planlægning. Information og dialog mellem de udførende virksomheder, håndværkerne og beboerne gør det muligt at forebygge konflikter, der kan medføre stop i byggeriet. Renovering er ikke en lineær proces, da der næsten altid er behov for tilpasninger. I udførselsfasen af et renoveringsprojekt er der derfor brug for et tæt samarbejde mellem alle aktører. Bygherrer skal skabe rammerne for samarbejde og medvirke til at skabe gode relationer mellem alle aktører. Bygherrer og de projekterende skal være aktive medspillere under byggefasen. Dialogen med entreprenøren er vigtig, når der skal tages beslutninger, f.eks. ved ændringer eller uforudsete forhold efter miljøundersøgelser. Last planner og andre værktøjer i Lean Construction kan skabe bedre samarbejde mellem byggeleder, arbejdsmiljøkoordinator og de udførende entreprenører, blandt andet ved at sætte fokus på arbejdsmiljørisici og øvrige forhindringer i den fælles planlægning af arbejdet. En inddragelse af de udførende på et tidligt tidspunkt i projektforløbet giver ofte det bedste arbejdsmiljø for alle.